Så er der 2 minutter til start. Vi står over højt. Der er nogle dropzoner herude. Der er en lige her, når vi drejer højre her.
Wen haben wir mit? Crew Endless, Anders Voller, Team Mascot, Swagware. Og på tredjepladsen, Nicolas Thorø Hansen fra Team Børkop. Cykler Giant næste Slagelse. På fjerdepladsen, Kasper Due Kaspersen, Team Mascot. Og på femtepladsen, Rasmus Madsen, Team Herning CK Junior. Hvor har vi Rasmus Madsen? Han kommer der. På fem præmietagende juniorrytter, U19, lad os give dem nogle op. På anden pladsen, Anne-Sophie Larsen fra Aalborg. Også de her to piger, damer, skal have en ordentlig hånd. Sidste bilklasse på den her gang, U19, pigerne, vinder blev Camilla Islev Andresen fra Randers CK. Til Per Christensen fra Odder. Og vi skal have to mere frem. Alex Madsen fra CK Aarhus bliver nummer 4, og Lars Bo Markusen fra Sønderborg kommer ind på en femte plads. Og lad os give de fem en ordentlig hånd. Så har vi C-klassen. Her skal vi se dagens vinder. Jacques Stilling fra Anders. Så der er præmierrækket efter, når jeg kører over målstrækken som nummer 1. På anden pladsen, Jan Birk Okslund for Cykling Odense. Og på tredje pladsen, Martin Leonhardt fra Fredericia. Han er sandelig også. Så har vi en fjerde plads til Henrik Nielsen fra Cykling Vest. Han har været der hele tiden. Og
en femte plads til Claus Frederiksen fra CK Aarhus. Han har også været der hele tiden. Og nu er det et stykke tid siden, I har varmet hænderne. Lad os give de der fem korn i hånd. På anden plads, Martin Christensen fra Aalborg Sølvring. Og på tredje pladsen, Oliver B. Søndergaard, Silkeborg IF Sølvring. Og nu har vi 1, 2 og 3 her i uge 17. Vi kan da give dig en lille hånd. Vi skal nemlig have hele 11 ryttere frem. Vi skal se nummer 4, Henrik Pedersen Herning. Nummer 5, Gustav Lau fra Herning. Nummer 6, Jonas Birk Madsen fra CK Aarhus. Nummer 7, Niklas Fondensbæk fra Herning. Nummer 8, Nora Wulf, CK Aarhus. Nummer 9, Jeppe Lunding, Esbjerg Sølvring. Nummer 10, Magnus Nielsen fra Silkeborg. Og endelig sidste præmietagende rytter, Andreas Læsø Unger fra CK Aarhus. Kan I ikke rykke to takker sammen? Har du ikke zoom? Ikke hvidvinkel. 11 unge drenge. Kan I rykke mere sammen? Den gruppe, der kommer ind her, og han skal have minimum 2 point for at fastholde trøjen. Han kommer her, trøjen. Frederik Muff. Så er det spørgsmålet, det er nok. Du kan se de andre, de er ikke engang. Det er fuldstændig vanvittigt. Ja, de kommer op og... Bare lave.